Hej, hej, jeg er GexP1. Og jeg er Bunny1. GexP1. GexP1, det er faktisk et godt navn. Og hvad er du så? Jeg er Benny_3. Ben under 1. Du er, altså du dør, og du er 3, altså hvad skal der ske? Altså? Killing 1? Killing 1? Killing 1. Sådan der? Ja. Nej, det er ikke mig, der er det. Det er simpelthen rigtig, at hun hester sådan noget der, fordi at... jeg har lige taget mig mega meget sammen, og så forladet... Jeg havde det problemer før, off-cam. Er det det? Åh ja, vi var i gang med at lave mobfarmen der, og så var Max så fakler, og så kom der først en creeper op her, og så bare, pff, og jeg har selvfølgelig ikke noget mad, så jeg kunne ikke sprinte. Og så bagefter kommer der en op herover, og så er det bare, jeg mister, det er en creeper invasion all over, altså det var ikke ja. Så rart. Men lad os gå over for at bygge videre på vores geniale design. Ja, let's do that. Oh! Ej, lad op, jeg bliver aldrig træt af det her, altså. Og vi har taget skilte med, vi har taget vand med, vi har taget sandstone med, vi har taget en ho med, vi har... Når vi har nok slime, skal vi bare lave helt på kanten, så vi bare hopper ud over, så bare... Jeg skifter alt jorden ud med slime blocks. Ja. Bare sådan for at tage ramme, så vi bare kan gå fremad og bare sådan hoppe sådan, hele vejen ind. Det kunne være nice, bare spurt ud over kanten og så bare flyve helvedes til. Ja, zombier så kommer op endnu, ikke? Jamen det skal du lige stå og defende, ikke? I am the Binny One, the defender of the Jern Farm. Det kan du godt lide. Det er ikke en jernfarm, det er en village farm. Det er det nye village. Det er en hyperspawner village edition. Okay så, mister. Okay. Bad. I'm gonna have money in the pocket and a hand in the bag and a hand. I don't understand. Jeg har givet dig 20 milliarder døre, så du skulle ikke have noget problem nu. Kan du tøfle, eller hvad? Eat a potato, put the potato on ground, eat a potato, put. Okay, hvor vil vi have... Hvad prøver vi brød for lokken, ikke? Villagerne vil vi have ned herover, sådan der. Vi har dem ned? Ja. Men det er kun børnene. Pas på. Nå, børnene, ja, okay. Så skal der... Herop side, bup. Har du ikke flere kartofler? Det ville så være en løve, egentlig. Ja, fordi ellers ville det ikke gå derud. Nå. Nej, jeg har ikke flere kartofler. Hvis der bare er hul, så tænker du, nej, jeg vil ikke falde derned, jeg vil ikke dø. Men hvis der er en løve, så tror de kan gå derud, så tæller bare som normalt blok, så ved de bare derud og falder ned meget nemmere. Det virker ikke altid helt præcist, men så længe vi bare genererer villager på en eller anden plan, så er det jo fint nok. Ja, ja, da. Hvordan får du sådan en villager herop? Det er min vanelvator. Det lyder sgu egentlig i flere gange bunker. Hashtag. Fucking sick. Nå, vi skal have identificeret et hus, hvor der er en villager i, eller to. Der er en masse hus, der er bare sådan en, der løber rundt lige her udenfor. Der vil gerne vil ind. Jamen, han må ikke komme derind. Der skal vi have det der smarte system, vi hopper ind her. Sorry, Vester, you cannot come in here. It's not the card for you. You cannot, no, you cannot, you must go away. Men jeg skal lige have sat... You cannot. Jeg skal lige have sat de sidste par døre herind. Det er en god ting, jeg får gjort. Yes. Jeg kan også svulme. Det er noget med, at en dør tæller for 0,35 villager. Ej, vil du lige stikke det her, eller hvad? En dør tæller for en. Det er Legolas, der sniper det over for den der. Der er nede brønden der, altså. Der må du fandme... Prøv her, mand. Du må lige tage sammen, ikke? Prøv lige at drukne eller et eller andet, altså. Åh, jeg skulle bare lukke af, så drukner han. Hvorfor skal du stå så stille altid, villager? Kan du skride? Ja, da. Nå, det gør. Ja, men det er det første monster, jeg er for hjælp. Det er skide godt, altså. Har du blevet reset, eller hvad? Jamen, jeg ved, jeg har ingen, altså. Der er lavet sit stensvær, så bare sådan et, du har nu lavet et våben for første gang, bare sådan et, nej, jeg har lavet 3 våben. Jeg har lavet en fejl her, Benny. Har du en fejl? Ja. Kan jeg ikke lade komme med lidt brød? Ja, det er jo også med bread, ja. Nej, okay, det er bare kold, iskold røn. Så vores første villager var også, det var ikke smart, den her. Jo. Jeg faldt ned. Ej, det var... Benny! I got this! Sådan der. How to not be pro, altså. Jeg kan jo godt, faktisk godt lige hoppe ned og sige skubber, så du kan sætte den sidste. Jeg tror også godt, du kan sætte den sidste. Jeg skal have ham herind, han skal herind. Hvorfor? Fordi at han skal kunne komme ud og få fri luft. For ellers så bliver han ikke glad. Vi laver en labyrint til ham her. Så jeg fjerner lige alle de her dør igen. Det er fordi, man, det gælder lige om at finpuste lidt, ikke? Jeg skal lige se det for mig, inden jeg ved, hvordan det skal laves, ikke?
Men de skal kunne få fri luft, for så tæller det ikke som en aktiv village, hvis ikke villageren kan gå udenfor under fri himmel. Så han har et sted, han kan flygte ind om natten, du ved, sådan, så kan han gå ind igennem dørene og det der. Sådan der. Så skriv det ud. Ja, de skal have solløse og sådan noget. De skal have adgang til lys, ja. Sådan. Godt, så har vi lavet den. Og så skal der sidde døre her. Her. Hov, ikke oven i villageren der. Og der. Det gør jo ikke noget, der er sådan. Større egentlig. Det gør jo egentlig ikke noget, der er større her. Nej, men når vi så på et tidspunkt har fået den lavet ordentligt, så kan vi udbygge den lidt. Kan du ikke finde noget af det, lille ven? Han ved ikke, hvor han vil hen. Du har lidt... Jeg kan ikke rigtig beslutte, det er bare sådan noget... Is it hard to me? Det er ligesom mig i en computerforretning, sådan noget... Skal jeg tage den der, eller den der, eller den der, eller... gud, nej, får du bare spørge om det? Til dig. Ja, det skal han fandme ikke. Her skal vi så sørge for, at han ikke kan komme ud, og der ikke kan komme noget ind til ham heller. Kom af. Han vil gerne op, altså, det er helt vildt. Han er all in. All in op. Pas på. Looks very nice. Så skal vi lave sådan her, så det tæller som i landsby. Og så skal vi også lige sørge for, at der ikke spawner monster. Ja, fakler. Du skal give fakler derinde, ikke? Der må ikke spawne monster derinde, så... Der skal have fakler derinde, ikke? Jo, men det er nemt nok, man gør bare... Så... Der er, nu er der så hul ind i væggen. Ja, men det er det, man på den anden side. Det skal okay. Bygges ud igen, ikke? Der lukker vi. Sådan. Godt, så kan han komme ud her, og så gå rundt udenfor. Men der skal vi så sørge for, at der ikke spawner monster ovenpå her, og vi skal sørge for, at der ikke... Excuse me, mister, you cannot come in. Han vil så gerne ind. Jeg kan ikke lige lukke mig ind. Det er fint nok, han skal... Kan du se den der firkant, jeg er gang med at lave derovre? Ja, der skal han ind og der skal han hen, når vi lige får lavet noget vand. Du kan jo bare sige, sætte en dør, så går han vel derind. Ja, vi laver det. Ja, det kan vi egentlig godt. Det er faktisk en god idé. Det vil jo tiltrække villager, sådan, hvis der er en dør. Men jeg skal bare lige lave, lave vandtårn. Oh, nej. Der er creeper på. Der er creeper, der har øje. Kun på dig, heldigvis, mand. Hvis han havde fået mig, så havde sprunget farm i luften. Shit. Det var sgu meget heldigt, du. Det er godt, du er så attraktiv. Den tror vel, du er en slags fætter. Tænker man, du er da en kælling, mand. Og den kan ikke engang kigge på dig, men heller mig. Altså, hvad er det for noget? Nu kommer vi så allerede. Nu kommer ham der. Og nu skrider den igen. Lav en dør, mand. Skår han derind. Jamen, jeg skal nok, men jeg skal lige lave den færdig, Benny. Fuck, han er hurtig, altså. Han fliser bare frem og tilbage. Fisser han? Prøv at se, hvor fucking hurtig. Jamen, han står lige der, mand. Han bare... Jeg skal lige lave den her, jo. Kan han gøre med, altså. You need to wait for this to work. Lav lige en sikker. Ej, hvor er det tænker på, om det er åbne lukdøren hele tiden. Han kan bare slet ikke finde ud af det. Jamen, så ved du hvad. Ja, de gør det åbne. Sådan har jeg det i min base på GH. Der er bare de der lyd hele tiden. Klik, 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 ja. Baby. Den bare åbne lukke. Eneste. Hvad er det, det er fordi, det er ved at blive dag. Johnny Shine. Sunshine is burning into your soul, you need to get up. Det er sådan, Benny han vækker mig hver eneste morgen. Det er ikke burning into your soul. Gør det ikke? Sun's burning into your soul. Good morning, mister. The sun is shining. Jeg vil sige faktisk, at den burning into your soul, det kan være, jeg ikke huske det. Right into your soul, mister. To get up now. Jeg kan ikke huske det, altså. Jeg kan ikke huske det. Og det er meget forvirrende, det her. Jeg synes, jeg har prøvet at få lavet rigtig meget i den her episode her, altså. Hold da kæft, jeg har lavet meget, altså. Stået og kigget og slået og locket creeper og alt muligt, altså. Det er det sgu, I do around here, ikke? It's his job. Så sætter vi et skilt der. Det er så meget, der. Så jeg kan lige, at... Der gælder sgu et tage en chance. What up, Mega? Så mangler jeg bare et lille bitte stykke vand, og så... Jeg laver mest af! Ja, er du klar til at få mig gammel lidt herover af? Jeg kan godt prøve, nu gik jeg lige op på toppen af huset her. Ja. Hvordan? Så er du klar! Jeg ved ikke, hvad du har mig til. Vi skal bare have nogle villagers ind i den her. Jamen altså, vi kan godt begynde at lukke nogen ud. han skal bare derind. Vi skal bare skubbe dem derind. Bare herind. Jeg ved ikke, om der løber en rundt herude. Jeg ved ikke, om jeg er bag. Jeg prøver lige at lave en valid dør, så kan det være, at de løber ind i den. Jamen, nu er det jo dag, så... Jamen, det kan heller ikke finde ud af det nu, fordi nu er der mere end en dør. Grunden til, at man laver dørene samlet i midten, det er fordi, så at udgør det villagen, og så er villagen her i nærheden. Ja. Jeg ved ikke, skal vi prøve at flække nogle husene, og så få dem ind? Ja, vi er nødt til at skaffe. Skal jeg to villagers? Der er rigtig mange her, så vi prøver lige at skubbe dem sammen ud. Du må bare ikke dø. Jeg kan lige prøve at få de her slimes væk. Der er ikke rigtig nogen slimes i nærheden lige nu. Pas på med det der, fordi så fjerner også faklerne og sådan noget der. Det er der ikke, vi skal bare have den lille derovre. Don't go over here! It's not kind, it's not kind here. Du skal ikke to villagers op eller sådan noget. Jo, men jeg tager lige en af gangen her. Når de første er kommet, altså når de første er kommet derind, så kan de ikke rigtig komme ud igen, så når de første er kommet ind, så er de fanget derinde. Okay. Det er sådan one way, no return. One way in, no way out.
The passion in your eyes. Da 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 da. It burns with desire. Jeg har passet en for dig, mand. Kan det ikke passe? Ja, jeg skal bare lige nakke ham der først. Du må ikke løbe væk, vel? Nej, du må ikke løbe væk. Før dig, mand. Og jeg brugte ikke engang vand, og skubbede ham bare. Au, lad med at slå mig. Start it. Jeg brugte ikke engang... Nej, Benny. Nu lukker du ham ud, jo. Jeg lukker ham ikke ud. Han går selv åbent døren, de fjols. Åh, ja. Det er som the key feature of villages. Han skal der ind. Og så skal man sætte en blok, så kan han ikke gøre andet end at hoppe op. Og så vand, så kommer han op. Sådan, det var den første. Jamen, jeg har en til her. Ja, så bare ind med ham. Snakke af. Ja, bare ind med ham, det er det. Ting, jeg troede lige, du kunne dørudbrydning, og så er du bare en bitch, altså. Ind med ham. Du skal bare stå her, eller hvad? Ja, så tilbage. Skynd dig tilbage. Tilbage. Sådan. Nej, ikke lukke helt. Så skal jeg sætte vand derned. Og så sætter vand her. Du sætter unge biksen, eller hvad? Nå, okay, det er meget smart. Så væk. Tryl ryl! Væk er han, du! Så kommer de op i vores farm. Jeg har en ny vej, jeg kan gå op. Det er den her vej her. Og så vil de blive pisse lidelige, og så knipper de. Så står de jo meget godt. Nu får de... Han er lige hoppet på... Nej, det var ikke. Så går de bare rundt der og hygger sig, eller hvad? Jeg skal bare lige op og lukke derop, så kommer det til sådan lidt. Vi kan godt lave noget glas, altså. Det kunne vi godt. Nå, ja, har du en vej derop, siger du? Ja, jeg har da også en hemmelig vej her, hvis du kommer op her, ikke? Her står. Så går du bare den her vej ud. Nice way you made there, mister. Men de kan ikke gasse nu. Skal vi så bare fuldstændig smadre hele byen, eller hvad? Nej, vi skal bare fjerne alle døre og vinduer. Bare for at være helt sikker. Jeg ved godt, vinduer til dem selv med, det er nok ikke nødvendigt, men bare lige døren i hvert fald med igen. Men jeg tror, alle døre er fjernet nemlig. Så der lige. Ej, det var smart. Ja, det var smart, det der, du. Det var sammen. Der er jeg sgu ude. Der overgik jeg sgu mig selv der. Det var godt, smart. Jeg har taget sådan en bitte ho med her. Så det de så vil gøre, det er, at den vælger i bunden. Han vil sige, okay, her er der 10 døre. Og så vil han sende signal ud til alle andre villagers. Hey, der er 10 døre, men der er hat mennesker. Need to fuck. Need to fuck. Nu er der også selvfølgelig en masse villagers i forvejen rundt omkring i byen, ikke? Ja, og det er dem, vi skal rundt og dræbe nu. Nå, så går jeg ud. Let the plunder begin. Så håber jeg, at de her to kan knippe, ellers så har vi et problem. Ja. Yeah. Hallo, mister. Der er faktisk en dør her. That needs to happen. Der var en dørbane, vi har parkeret. We can't allow any doors in this... Fuck you, fuck. No door. Nå, det er åbnet op for døren, altså. We need to destroy every door you find. Du står i dag, jeg er fine. Nu går jeg også bare alle sammen derovre. Det er bare ved nedpunktet, altså. Ja, op. Det er bare det, der var en pikseøkse. Pikseøkse? Ja, det var det med rart. Det var en lille svampefarm her, var jo mester. Det var ikke så godt, hva'? Hvad siger du? Papir og skrald. Det var faktisk en masse... Det er lige før, vi skulle tage og lukke nogle ekstra villagers derop, bare for at være sikker på, at der er nogen deroppe, der vil knip. Dude. Det går lige værre som det. Men jeg har ikke nogen workbench. Ja. Fuck, er du kommet derind, altså? Har du noget sten? Nej. Har du ikke? Hvad fuck er du kommet derind, altså? Der var ikke sådan en kæmpe slime inde i husene. Det var sådan lidt, what the fuck did you get in there, altså? Der var bare kæret for det hele. Han er født der. Hvad fanden kom du ind, altså? Der er en, der har haft den som kæledyr, ikke? Så den er slået den ihjel, og så han blev voksen, sådan spiser ham. Og så kommer bare rundt inden for sig selv. Det er sådan, det skete. Jeg kan mærke det. Kan du mærke, det er fuld, men... Ja. Jeg er nødt til at lave en vandelvata igen. Det var lidt dumt, jeg ødelagde den, og det er det, fordi at det er ikke sikkert, at de to villagers vil knippe. Jeg har haft i min egen verden har haft de problemer med, at nogle gange så er det ikke ens betydning med... Ja, der var nogen, der skrev, eller sagde det, hvis der er streamet, at det skal være farmer, før de går i gang med farm og sådan noget. Nej, det er fordi det tror, at vi vil lave en farm, det vil vi ikke. Vi vil lave en villager breeder, der skal det bare være to villagers. Så fundet af en brun villager, som ikke nødvendigvis er en farmer, det kan også være en fletcher eller en sheepherd. De skal knippe med for eksempel en cleric eller en librarian. Jeg ved ikke, om to toolsmith kan knippe sammen. Jeg ved, at en... Klippe. Er der nogen brune villager? Hvordan fanden er ham, der kommer derop? Der står en village op der. Han hopper ned i farmen nu. Det er ikke godt. De går op her. Hvor? Hey, hvad laver I? Hvad laver I, mand? Den ene, der skulle være dernede og bestyre det hele, de går op til, sådan, så de også bor deroppe sammen.
Kan vi, de står altid, fordi de, prøv at se. Prøv lige at komme og kigge. Der, lige herovre. I'm working. Jamen altså, må der ikke kun være en dernede? Faktisk lige før vi bare kan lade dem stige op til farmen, så kan det være, at de bare går derop. Du skal bare have dem til at gå ind i den her. Så skal vi have en dør eller sådan noget. Ja, nu skal jeg passe på. Går alle sammen, de går alle sammen herop, altså. Der er ikke lykkelig at gå med mig her. Jeg kommer lige ned. Jeg kan lige fange en her. Der er en egen her. Okay. Bare, ja, ham der, han skal bare op i den. Op i anus på den, og så hopper jeg lige selv op lige og gør den klar. Så lukker jeg lige af. Jeg har ikke noget vand til at sætte. Jamen jeg har, nå okay, så kommer jeg ned. Kommer jeg lige ned og fikser det. I don't have the water. Hvis ikke vi skal bare lukke så mange vælger sig op som muligt, fordi vi begynder at knippe nemlig. Så kommer jeg ned. Ja, så kan det også være, at det bare, at der er ikke behov for de knipper altså. Jo, fordi de skal jo sende deres... Jeg har næste her. Deres børn skal jo videre, så kan vi stå og observere. Okay, jeg bare pisse lige. Så kan vi lige observere, hvem der knipper, og så kan vi beholde dem, og så slutte andre ihjel. Har vi, okay. Er der en brun vilje rundt omkring et eller andet sted? En brun vilje, eller en nære vilje, eller hvad? Jeg har her sådan en fræk, stram unge... de er gode, en librarian der, de er ind med den. Nu skal du ind i the facilitation chamber. Ja, der er roligt. Nej. Resocialization, come on, you need to get resocialized, come on, ej, lad nu være. But why are you pushing me, mister? But you need to get in the chamber of Dr. Who-ness. Get into the Dr. Who chamber. Go on, Annie, what is going on here? What is this? You learn double up action. Okay, alright. Op med dig. Og så bare tager man næste. Ja, ka-ding, en med næste, ka-ching, ka-ching, bing, bing, bing. Der er jo flere her, er der en nære, den her? Ja, så skal jeg skal lige op og holde øje med, hvem der knipper nu. Jeg kan ikke, okay, du må bare komme ind der, så lukker jeg bare af for dig. Det er jo lige før, at de ikke engang prøvede at breathe, altså, det er bare, der er bare nok af dig nu. Jamen, vi skal jo have 10. Godt. Jeg ved ikke, hvor mange der løber rundt her og hygger sig. Her har jeg 6 nu, det er rigeligt, det behøver ikke flere her. Altså, jeg har ikke 6 med dem, men... De er, eller... Slammen er det bare, knipper dem alle sammen, altså. Hvad? Og de er, der er godt fest herop, du. Hej, jo, hej. Ja, hej. Okay. Men når der så er nok her, så begynder du også bare at spore en egen golem, siger du ikke det? Jo, det gør det faktisk. Der burde begynde at spore en egen golem i nærheden lige nu her. Der burde på et tidspunkt spore en Irene golem. Irene golem? Ja. Men skal vi så gå under og slå de andre ihjel, eller hvad? Det skal vi. Det giver vi ikke på tid på at fange. Og så skal jeg stå og observere her off cam, når vi er færdige med at filme en gang, hvilke af de her villagers, der knipper. Og når det så begynder, det kan også være, at der faktisk er for mange. Jeg tror, vi kan gå ned og sætte nogle flere døre, så kan vi sgu aldrig gå galt i byen, altså. Altså, jeg har lavet ton døre til, altså. Det er sgu ikke noget problem. Åh, der er en villager inde i kammeret, i the facilitation. Det var det, jeg sagde, at der var en, der hoppede op. Jeg havde lavet en trappe op, så hoppede den sgu lige op der. Der er også masser af løber, der er masser af villagers rundt omkring. Ja, selvfølgelig, når det bliver nat her nu, så dør de alle sammen, fordi at, der er bare open business, altså. They're going to die for natural causes. Jeg har fået lige en ekstra ind der, den der. Nå? Jeg står om ihjel, han var i vejen. Sorry. Okay, der går en rundt hernede, og han skal gøre... Så nu er der vi villagers til byen ved at sætte flere døre, så tænker algoritmen, der er ikke det, villagers nok. Det er noget med, at en dør er 0,35 villager eller sådan noget. Okay, nu har jeg addet, nu har vi lidt over 30 døre, ikke? Jeg tror der er nok til. Så skal vi lige lave noget rundt. Der er mange prøver at komme ind her. Burde næsten lave noget lys, så ikke der spawner en mulig øve. Jeg har oplevet at spawne en zombie inde i min Det er fandme sturt, det er. Nej, prøv virkelig bare at komme ind her. Prøv at gøre alt for at komme ind. But you can't. No, it's not okay. They need to die. You need to die. You need to stop living. Jeg er så bange for herop, like, ja, det er godt gøre det, fordi jeg tager tænkt på, der kunne jeg godt spawne en edderkop og hoppe op og sådan noget der. Det er jo ikke så nice. En vildt kan godt skade gennem et hak. Så man skal lige sørge for at lave det til en kasse. De er glade den her, fordi at de vil gerne have en dør, altså. Det har de jo. Dem herop, nej. Landsbyens overhoved nedunder. Han gør, at de har døre derop. Ja, okay. Og når det går på en mark. Det er jo bare rundt som om, at nej, I need to get inside. Jamen, det er fordi, det er nogle kæmpe hale, ikke? Så. Lige så snart de her, der sker ikke noget nu, og det gør der fordi, at de kan ikke høste noget nu. Lige så snart de kan begynde at høste kartoflerne, lige så snart de har egentlig kastet kartofler på dem. Vi kan lige løbe tilbage og finde nogle boner, hvis de har det. Kaste bare de kartofler på dem.
Så okay. Har de nemlig midlerne til at begynde at parre sig helt vildt, ikke? Og så, så står vi og spotter, hvem er dem, der knipper, hvem der ikke gør, og så slår vi dem ihjel, der ikke er lidelige nok. Men hvis jeg ordner bogmissen, og vi skal til at stoppe nu, så er det fint nok, altså vi finder ud af det, ikke? Benoran og Gek, og vi håber, at I lytter. Hvis I har, så husk at like, ikke? Så vi kan se, at you love this, you want to see more. Spreadshirt shoppen, husk at tjekke den ud, lækre t-shirts, trøjer, musemotter, krus, pis, papir. Godt. Og hvis der er nogle frække fingers, ikke? Så kan I jo hotpants den også. Det kan smage. Det kan jeg, så Chris nok, så kan jeg godt lave det. Vi ses, ikke? Vi ses.